Velkommen til dag 50 på Planet Kurs. Eller afslutningen på sæson 1, som jeg har fortalt lidt om. Det her, det har virkelig været fedt at lave sammen med dig. Jeg håber også, du har synes, det har været sjovt. Men er du klar til at hjælpe mig? Bare lige en sidste gang her i sæson 1. Sådan. Jeg hedder Anders, og jeg er Planet Kurs' fortæller. Som sagt, så er det her afslutningen på sæson 1. Og det betyder, at der lige nu ikke kommer nye afsnit her på Planet Kurs. Men det gør altså ikke, at du ikke har noget at lave her på Planet Kurs. Du kan nemlig genhøre alle episoderne og skrive ned, hvilke ting og sager, som du synes, vi mangler. Og så kan du sammen med din mor eller far lige sende det til mig på Instagram. Der er jo de gode historier, meditationerne, byggeafsnittene og så selvfølgelig putteafsnittet. Ja, og min vuggevise, den er så sød. Ja, Mona Maja og din vuggevise. Den kan du altså også finde her på Planet Kurs. Og som sagt, så kan du bare skrive til mig med dine forældre, hvis du får en god idé, eller synes, vi mangler noget. Fedt, ikke? Når noget slutter, så kan det godt føles lidt trist. Men det gode her, det er jo, at det er vores fantasi. Den har vi altid. Så alt, hvad vi har bygget her på Planet Kurs, det kan du bare besøge, indtil vi laver nye afsnit igen. Nu vores opgave, eller min opgave, det er at give vores nye lyttere muligheden for at lytte lidt til lidt flere afsnit, så de kommer lige så langt som os to. Men jeg glæder mig altså også til sæson 2. I dag, der tænkte jeg, at som det sidste i den her sæson, så skal vi bygge din rumraket. Så jeg har taget en fuldstændig blank raket med her. Og så skal du selvfølgelig bare vælge, hvilken farve du gerne vil have. Hvad siger du? Pink? Nå, orange. Hvad siger du? Siger du grøn? Ej, jeg driller bare. Du får selvfølgelig din farve. Hvor mange vinduer skal du have i dit rumskib? Ja, godt. Og hvad kunne du godt tænke dig, der var inde i rumskibet? Eller rumraketten? En iPad. Ej, vel? Ikke alt det der iPad, det er jo ikke sjovt. Hvad med en hvid væg? Ej, okay. Du bestemmer selvfølgelig helt selv, hvordan du indretter dit rumskib eller rumraket. Men uanset hvad, så synes jeg, du skal have en rigtig dejlig blød stol. Sådan en rigtig nusestol, som ligesom når man sætter sig i den, så giver den et stort kram, fordi den er så blød og lækker. Det kan jo være lige der, hvor at, man kan sige, at du styrer dit rumskib eller rumraket fra. Prøv at forestille dig, hvis man styrer en rumraket. Fuldstændig ligesom når man styrer en bil. Med et rat, og så kigger man lige op i luften. Flyve, flyve, flyve. Og så finder man Planet Kurs. Og indstiller sigtekornet, og whoopty, så er man her. Sejt, ikke? Hvad skal der stå ude på din rumraket? Genialt! Og hvis jeg lige må få lov, så skriver jeg lige hernede i hjørnet. Mor bestemmer alt. Så kan far tænke lidt over den, hva'? Nu har du din egen rumraket. Og den kan du jo bagefter det her afsnit tegne på et stykke papir og hænge over din seng. Fordi så er du altid klar til at komme herop på Planet Kurs, når du har lyst. Men uanset hvad, så vil jeg bare herfra sige 1000 tak for alt det, du har skabt op. Du har været en verdensklasse ven. Men nu er jeg altså også træt. Og så vil jeg bare sige tak for sæson 1. Husk, at du altid kan besøge Planet Kurs og lytte med på alt det sjove, vi har lavet. Godnat, sov godt og drøm om lige præcis det, som du vil.